Jeg var ved at være ved slutningen af min rejse, men inden jeg skulle helt hjem, skulle jeg lige forbi Chagao i 6 dage. Kilo Airport, with row 9. Your passport. Jeg ved ikke, om jeg bare var heldig, eller om en dame, der stod ved check-in, bare ikke gav en fuck, eller om hun var sød. Men anyways, jeg tror kun, jeg havde booket for 10 kilo checket-in bagage. Og da jeg tog afsted, var min taske 8,3 kilo, tror jeg. Og nu var jeg den 13,8, og jeg aner ikke, hvor de der 5 kilo er kommet fra. Jeg var sådan der, jeg tænkte, det kan være, den vejer lige under 10. Fandt senere ud af, at den kun vejede 9,1 kilo, så I don't know. Hvis de også har dem her i lufthavnen på vej hjem, så kan det være, at jeg køber sådan en. Det er ligesom Apple AirTag, undtagen for, at de her er sådan halv pris. Det er et lille bitte fly. Der er kun 4 sæder for rækken. Jeg tror, at det her er den mindste lufthavn og taskebånd, jeg nogensinde har set. For det første er jeg blevet pinligt solbrændt på mine skuldre, da jeg var afsted med Consuelo Aerial. Og det er næsten sådan, det ligner næsten eksem lige nu. Det var så slet ikke så slemt ud på dagen. Jeg kunne heller ikke mærke det, men nu klør det. For det andet, der er en virkelig cool kirke her. Alt det her er ligesom huller ind til væggen, så den er sådan, at du kan se lyset igennem. Lige nu ser det meget mørkt ud, men man kan fornemme vinduet for eksempel. Der på den anden side af væggen. For det tredje, så har det regnet hele dagen. Det er stoppet nu, men alt er vådt og gråt. Og for det fjerde, så jeg tjekkede meget tidligt ind på mit hostel, fordi mit fly var meget tidligt. Så det kan også være, at folk bare sover og sådan noget. Men indtil videre er det ikke lige så socialt, som jeg havde håbet. Der var ikke rigtig nogen, der sådan, ligesom sagde hej til noget, men det er også fordi folk sover og sådan noget. Ja, og de fleste, der var der lige nu, de var filipinos, så de snakker alle sammen en eller anden form for filippinsk. Så ja. Det her er hovedvejen i General Luna, og bag mig er der også endnu flere butikker. Men jeg tror faktisk, at det ikke var så turistet til at starte med, fordi at det område, jeg er i, som er lige rundt om hjørnet, det er meget mere lokalt. Vi har hovedgaden lige der, og det jeg bor i, det område, det ser sådan her ud. Du kan se normale huse og de butikker og spisesteder, der er slet heller ikke lige så turistbrandet. Altså nogle af dem er helt klart stadig, men ikke på samme måde. Det må jeg gå forbi trappen, eller hvad? Skal I bare spære? Gaderne er seriøst kaos, når der er mange mennesker. Oh my god. Grunden til, at jeg ikke anbefaler Paradiso, er på grund af renheden på værelserne. Men køkkenet var faktisk ret nice, men det er også fordi familien selv bor der og bruger køkkenet. Starten af Tri-Island hop-turen var os, der skulle gå igennem 3 gyngende både for at komme til den 4. båd i rækken, som så var vores båd. Som man kan se, regnede det ret meget på turen, og allerede fra start var der vand over det hele. Det havde været lidt bedre i solskinsvejr, helt klart. Den første ø her, det er Naked Island. Den er meget, meget, meget lille. Jeg
har ikke lige pladsen til at tage den med hjem, men jeg fandt den her musling, og jeg var nødt til at filme den. Se hvor flot den er inde i. Doon na tayo maglalanser. Malapit na yan. Ito na. Indsæt lidt sol i stedet for det her vejr, og den her tur har været perfekt. Vi har været på Naked Island, og så har vi været ved, jeg ved ikke om han kaldte det, Secret Beach, hvor vi svømmede. Vi stoppede i hvert fald et sted, hvor der var nogle koraller. Og nu tror jeg, at vi er på den, der hedder Daku Island. Det stoppede med at regne lige nu. Det regnede for 2 sekunder siden, og det er sådan hele tiden on and off. Så det er ikke til at regne med. Det ser sådan her ud. Og lige nu er der meget få dråber regn, men så alt er vådt, og jeg kommer ikke til at være tør på noget tidspunkt. Ja, jeg håber bare, at jeg ikke bliver syg. Crossing fingers. Det er no joke. 30 sekunder siden jeg tog et klip, hvor jeg sagde, at det kan være, det regner igen. Jeg tror ikke, jeg har mødt nogen så unfaced og regnfaced. Sygt, at de bare spiller beachvolley i det her vejr. Altså, det er så meget regn. Jeg stødte på en anden, der også havde fundet læ. Okay, look at that. 1, 2, 3. Og just like that er vi så på Gayum Island nu. Og der er tørt igen. Men holder det mere end 5 minutter? Det er spørgsmålet. Lige nu holder det så længe nok til, at vi faktisk også kunne flyve med dronen, så hey. Så her er mit lidt akavede droneshot, fordi han ville have, at jeg skulle gå, og det ved jeg ikke, det følte jeg ikke lige for. Så jeg valgte at stå og vinke i stedet for, men jeg ville bare rigtig gerne se øen oppefra. Og så man kan se, hvor den virkelig flot og cute. Og det var generelt også min favoritø, først fordi der var virkelig vibe i musik. Men oh my god, hvor har jeg frosset. Det hele er vådt, og det er koldt, og når man sejler, så blæser det også sådan noget. Så der er hængekøje, og der er palmer, og små strandstole. Virkelig flot hvidt sand. Så var det tilbage og i et varmt bad. Jeg tror, der er nogen på taget, der får slugt, men hvis det her spreder sig, så er vi sådan lidt fucked, fordi de her huse laver ingenting. It's ready. No, you're not gonna get drunk with it. Oh my god, another fly! Ah, yeah! Hvorfor ligger den sådan? Meget positivt change of events. Der er rent faktisk tørt og sådan halv sol her til morgen, så det er et plus. Jeg er ret excited over det her. Har let efter en god squirt i virkelig lang tid. Jeg har købt flere små ting, og så har jeg købt et vandtæt cover til mobilen, fordi I'm paranoid, og min mobil er dyr.
Og så har jeg det her i den, og jeg har punkt i den her, og så har jeg det hele i den her også, så det er dobbelt sikret, fordi jeg magter ikke, at det skal dø af vand. Interessant. Jeg blev efterladt på siden af vejen. Sammen med surfboardene og motorcyklen, fordi at den fik for meget vand i går på grund af al regnen. Så nu kan den ikke samle gasolinen op, selvom der er masser af gasolin i. Så der er også vand i motoren. Squash curry og chicken adobo. Glemte at vise, at jeg også havde bestilt en enkelt vegetarisk lumpia roll. Så har vi en tigger her. Der er virkelig cute. En tigger bliver erstattet med en anden tigger. Jeg mindst, det ligger den her nu. Faktisk var jeg ikke engang med til festen her. Jeg var der egentlig bare for at se viben. Jeg sad og snakkede med Katja på stranden, og jeg så mit første stjerneskud, så det var meget exciting. Vi sidder her og venter på min landtur, og når jeg siger vi, så har jeg en lille ven. En af de ting, jeg godt kunne glæde mig til, når det er, jeg kommer hjem, det er ikke de her Filipino times, fordi altså, derhjemme, der er jeg den, der er for sent på den, og det er sådan noget 55 minutter. Her der fik jeg at vide, at jeg blev hentet 7:30, 8. Og hvad er klokken nu? Den er 8:15. To be fair har de skrevet, at det er unforeseen circumstances, der har gjort, at de er delayed, men det er stadig ret lang tid, og jeg kunne godt have brugt den der ekstra bare time i det mindste, eller sådan noget, så jeg kunne have ventet 3 kvarter. Kung makarating kayo doon ng 11:20 something, 11:25. Jeg er ved Macapuco Rock Formation, som er sådan nogle naturlige pools, men det er kun pools, når det er low tide, og det er low tide klokken 9 om aftenen, og vi tog afsted klokken 9 om morgenen. Og der er nogle svenskere på den her tur, som er meget utilfredse, og jeg er sådan lidt, for det første, at de var forsinket. Forventeligt meget Filipino time. To be fair var det lidt for meget den her gang. Og for det andet, at det ikke passer med tour og sådan noget i forhold til tidspunkt. Ja, men de er ikke tilfredse. Det ser sådan her ud. Så her er der normalt, altså sådan, hvis man går rundt derhen, så kan man se, at der er sten. Og når der er low tide, så danner sig de her naturlige pools. Det her er sådan stenbunden ser ud. Forestil jer store pools som det her. Men herude. Man kan sådan lidt fornemme, at der er nogle steder, der er mørkere og lysere. Jeg er ved Marsin River, og det her er en lille minigarden, der er. Hypen på den her river, hvis der er det, er i hvert fald rimelig overvurderet, det der med en. Man kan svømme, og du kan hoppe, og du kan sejle en båd. Så jeg tænker, at den er selvfølgelig federe, hvis man sejler nedad her. Alt til grønne, man kan se her, er toppen af
kokosnødspalmer. Det er en hel plantage. Filipino tour guide. Ja, simpelthen så sjovt. Okay, ready, one. Vi har Secret Beach her. Igen. Not so secret, men faktisk rimelig stille. Men det er, sådan, det er meget sjovt det her med, så er der sten, og så er der bare sådan en lille patch af grønt her. Men der er meget sådan dejligt stille og roligt her. Derovre er der seriøst sådan 6 grupper eller sådan noget, der ligesom spiller bold, hvor de prøver at holde bolden oppe. Det ser meget sjovt ud. De er alle sammen meget gode til det. Jeg har i hvert fald ikke den boldkontrol. Yeah, I think so. Jeg var ude at surfe en til gang. Den her gang var det ved Ocean 9 i stedet for. Og altså, det gik ret godt, vil jeg sige. Det var lidt nederen, fordi dronen kan jo sjovt nok ikke flyve, når der er regn. Og der var rigtig meget torrential rain, sådan, hvor det var 5 minutter øset ned. Og så 5 minutter eller 2 minutter efter, så var der sol igen. Og så kom det tilbage frem og tilbage hele tiden. Så sådan, selvom jeg stod i 2 timer, og der blev taget nogle få klip, så var det måske de første 20 minutter det her af mine 2 timer. Så der er tydeligvis også en masse fails, hvor jeg falder ned, og her får jeg for eksempel ikke nok fart på fra start, så derfor bliver jeg sådan lidt i tvivl om det giver mening at stå op, og så ender jeg bare sådan lidt med at slide af. Og så er der rigtig mange gange, hvor jeg laver sådan lidt et nosedive, og flere gange, hvor jeg bare ikke står i center med fødderne, så det gør også, at når jeg så prøver at øve mig i at dreje, så er det ekstra svært, fordi jeg jo ikke har rigtig balancen i center. Jeg ved godt, det ser så godt ud. Jeg er lige blevet gennemblødt i torrential rain. Altså, der er mere tryk på vandet på regnen, end der er i bruserne her. Det her er mit nye hostel. Skud til min far for at donere til at rykke hostel. Og heroppe har de deres yogaområde. Og i morgen har jeg booket en tid til at lave aerial yoga. Og som man kan se, er der meget vådt, fordi der har lige været voldsomt torrential rain igen. Men ja, det er bare en del af ølivet. Og her er alle modderne, kan jeg se. Og de der 2 hytter, det er sådan... Jeg tror, det er til familier. Der er i hvert fald ret mange sovepladser, fordi der er både ovenpå og nedenunder. Så resten er 2 dorm rooms, der er under her, og der er 8 i hver. Så det er faktisk ikke så stort, men det er meget nice. Jeg har ikke været i poolen, fordi jeg var ude at surfe i dag, men den ser også rigtig fin ud. Her kan man se sovepladser. Der er i hvert fald en dobbeltseng nedenunder, og der er også heroppe ovenpå. Lyset har det ikke så godt. Og væggen er også gennemblødt. Strømmen gik. Jeg er tilbage ved et sted, jeg fandt ud af er virkelig populært, da jeg gik herhen, fordi jeg så, at der var mange mennesker. Men det er et sted, der også er mange mennesker, sådan, som ved, hvad det er. Det hedder Kurvada, og det er sådan lokal mad, de har, men også lidt andre ting. Meget turistvenligt.
regn lige nu. Der kommer mere senere, tror jeg. Jeg er blevet så sulten. Efter vi havde lavet yoga deroppe, havde jeg heller ikke spist ekstremt meget af den der pandekage til morgenmad. Så det var virkelig godt med noget mad. No, not that big. Yeah, not that big. Points var top med 2 hold, der havde det. Dem, jeg var på hold med til Quiznice, fortalte mig, at Chagao havde i 2021 oplevet en virkelig, virkelig stærk tyfon, og de havde også været med til at opleve den. Og det havde faktisk gjort, at alt, der ligesom er i Chagao, er blevet genopbygget inden for de sidste par år.